Hej og velkommen til den her video. I dag spiller vi Fortnite med storebror på søskendekælderen, så kom og se med. Halløj alle sammen. Håber I har en fantastisk dag indtil videre. I har det lidt svært med at tale, fordi at vi ikke har en mikrofon, men vi skal nok få en snart, så I kan også høre min søster. I kunne høre ind i starten, fordi vi er nødt til at skifte headset, eller sådan en del. Men når det er, så skal vi nok. Det lover jeg. Så I skal nok få hende også at høre i vores video. Ja, hvis der er sådan små pauser rundt omkring i det, når vi taler, så er det fordi, at vi prøver at skifte imellem vi begge to til kan tale. Så det I må virkelig undskylde, hvis det går galt. Nu er det mig. Jeg vil bare lige sige, at jeg lige har pickaxe en. Så ja, jeg husker også en. Men, og min storebror også lige dræbt en, og jeg har profil. Så ja, han kommer nu. Nu har jeg den lige lidt. Ja, når vi lige har dræbt dem her, så får jeg jo kastleret. Ja. Er de alle sammen døde? Og nu får Jukas læst dem. Vi prøver lidt at skifte, så nu får Jukas læst. Ja, som I lige kunne se, så fik jeg lige dræbt dem alle. Ja, I må virkelig undskylde, at vi skifter sådan rundt omkring. Lav her er der pizza. Jeg skal nok tage nogen, bare husk at tage nogen i din inventory. Så når jeg har 3. Og vi er nødt til at finde en madkit. Vi prøver lige at finde en madkit til en. Vi aimer sådan cirka for at skifte sådan lidt imellem. Det er bare lidt sværere. Så nu får min søster lige lidt at tale. Jeg er her nu, og I tænker nok, hvorfor jeg ikke bare får pizzerne. Og det er så fordi, at vi skal have noget hurtigt, nemt, når det er. Så jeg tager lige noget der pendage og spise, hvis vi mister liv. Okay, kom, vi smutter. Ja, jeg healer lige. Det var useløst. Ja, jeg er på vej. Ja, useløst han ser bære, så nu er jeg på vej. Lige om lidt får en headset igen. Lige er dræbt. Ja. Jeg gør det, jeg altid plejer. Og nu får han lige headset, og vi skifter lidt. Og det kan være umærket, at vi gør så næste runde, at den ene har den hele tiden, og så den næste, at den anden har det hele tiden. Det får vi lige at se. Nu får han headset. Ja. Vi skifter sådan en headset, men det er over min computer, så jeg kan ikke rigtig høre noget. Det er nok derfor, I synes måske, at der er en player lige der. Dræber. Men heldigvis har jeg sådan noget footstep, man kan få på. Det har jeg taget på. Eller der har jeg generelt på. Så jeg kan altid se. Der er players her, players! En død. Hvad? Ja, jeg kan også høre min søster slet. Lav, der ligger en... Hvis du vil have den der. Jeg ved ikke, om det er noget for dig. Det er en R. Og selv gør en masse skud her, jeg er nemlig fuld. Hvad er jeres gun i Fortnite? Kan I også lige til dig, for det er det, vi spiller lige nu, som I kan se. Jeg skruer lige lidt ned. Sig til, når du behøver. Er det fint? Ja, og der var solen. Sådan. Jeg lige skruet lidt ned.
Jeg kan høre nogen heal tæt på mig. Nå ja, det bliver jeg. Ja, han får headsættene nu. Ikke nu, han er på vej ind til en kamp. Ja, jeg er på vej. Ja, han får nu, som han kan høre. Jeg ser ikke mere. Ja, jeg kommer. Okay, jeg er nu. Er de nede og bygge? Jeg ser dem. Død. Kom så, vi har den her. En eller anden glider. Der er også en her nu. Dræbte en. Er der to? Okay, vent, jeg ser en player. Jeg er nødt til at tage ham ud før. Bare kom der. Der var en død. Jeg ser en player, han er ikke så dårlig. Mythic SMG, din yndlings. Hvis du vil have den. Han rifter, det er her. Her er mig. Der er det. Yes! 4 i luften. Den er herude i stormen. Den er lige der. Han skynder over hurtigt. Så ikke der. Indtil videre går det godt. For os. Op på bjerget, Husk op på bjerget. Værsgo. Det er ikke dem, der er dårlige. Jeg ramte 31. Crack. Ja. Yeah. Der er en, der presser dig. Ja, men jeg har ham oppe på bjerget, og han bliver med at skyde mig. Han healer. Død! Det er kun ham. Jeg kommer. Det er kun ham tilbage. Åbn væggen. Åbn. Nu! Jo, I får lidt over. Der. Jeg boxede ham, så han ikke kunne gøre noget. Og så ætter jeg væggen, så til Yxlis kunne dræbe ham, fordi han var low. Så nu laver vi os lige vores håndtegn. Og det er, vi slår på hovedet samtidig, mens vi giver high five, og så siger han... Ja, og han siger girl power, jeg siger boy power, så I får ham lige, og så siger han det først. Okay, det må jeg undskylde, hvis I synes, det er lidt mærkeligt, men ja, det er bare noget, vi har fundet på. Men lad os tage endnu et game. Jeg håber på, at det går lige så godt. Vi kan se, mange kills vi fik. Jeg fik 18, hun fik 2. Jeg døde også, og han er også den bedste, men jeg har blå ild, han har rød ild, så ja.
Mm. Men ja, ja. Jeg døde også med alt sammen, der er blejer, og han fik jo det sidste kæde, fordi jeg ættede muren, og han var klar. Så lad os komme i gang. Og nu starter jeg med hatten. Ja, jeg starter med hatten. Og så, når der er en af os har noget at sige, så brækker vi hinanden, og så får personen. Mindre man, der er mennesker, bliver med en kamp, så venter man. Så. Jeg lige får stadig lov til at se. Ej, prøv at se min seje stoldans. Jeg mangler en popcorn, men den tager jeg ikke. Oh ja, candy. Lækkert. Og det er altså det her map. Det er et dårligt map, synes vi. Nu går det med mig, det her. Så lad os gå i gang. Og det er det her map. I kan se. Ja, det er også havet-map. Hvis nogen af jer elsker det, så er det jo fint. Så han var lige i gang med at lade som om han står. Vi lander op der ved en rødmarker. Jeg er blåmarker, han er rød. Og det passer også, jeg har blå ild. Han er rød ild, og jeg er også blå skin. Vi har den samme, eller vi har ikke den samme kleider mere. Og der er en player herinde, det må være pickaxe, tænker jeg. Jo, jeg kan ikke gøre noget. Jeg bare så bare helt mig. Ja, sådan. Har du noget, du kan se? Og han har ikke noget at sige, så jeg bliver ved med at have den. Og det var det her, han dræbte mig med, fordi jeg havde ikke nogen våben, som I nok kunne se. Ja. Hvad? Shotgun. Ja. Han, det var bare mig, det var mig. Og vi brækker hinanden, hvis en af os har noget at sige. Ja, der lander flere her. Jeg skal lige have en shotgun noget. Nej, jeg behøver sikkert shotgun, for jeg har lige fået det. Har du shotgunnen, sgu? Nå. Så smutter vi. I får lige sluthold, for jeg åbner lige vinduerne, for det er varmt herinde. Så er jeg tilbage igen. Vi vil få noget, hvor der er nogle players. Jeg skal passe lidt på, så jeg tænker bare, at vi løber rundt, Laura. Jeg skal lige have sat mikrofonen rigtigt. Sådan der. Jeg skal lige have nogle flere med. Jeg vil ikke være en match, hvilket I højst sandsynligt måske gøre. Mads, det er filmmaterialer. Det er det, I kan se lige her. Det er det, jeg prøver lige at skaffe. Det er ikke så meget.
Right foot up, left foot slide. Left foot up, right foot slide. They go right foot up, left foot slide. Left foot